Så er der påskeferie, og vi har forsøgt at komme lidt ud af vinterhivet. Så vi er kørt til Hald Ege, hvor vi skal se de 5 haller og prøve en sej legeplads. Yeah. Så ja, det er et fint madpakkehus, der er der. Ja, og med toiletter også. Så skal vi lige have frokost. Nå, skal vi gå, Ottilia? Ja. Nu er det så selvfølgelig lige begyndt at regne, men det må vi jo tage med. De 5 haller. Det er mine fingre. Hvad er det? Ja, det er jo tiderne. Ja. Der er kridttiden. Fiskerjæger, stenalder, brandstøde, runde eller hvad er det? Okay. Bronzealder. Kæld. Hvad nu det? Så jernalder. Der er langt ned. Hallo. Det kan godt være, der har stået et hus her. Det er jo noget med, at der har været en forbandelse over det her sted. Så hver gang de har bygget noget, så er det som om, at det er gået i stykker igen. Det der ikke gået i stykker. Nå, det er smart. Her på bænkene, der kan man læse om, hvad det er, vi er gået forbi. Det er generalmajor Gregers. Der er lavet det der noget. Ja, Hvad er det for noget? det har været en herregård. Men hovedbygningen blev jævnet med jorden i begyndelsen af 1800-tallet. Det strengt symmetriske haveanlæg breder sig omkring en lang midterakse over 4 plateauer ned mod søerne. Aha, spændende! Det er da også et flot sted at have sådan en herregård. Nå, nu går vi ned mod søen. Ludvig, han har lige sagt, at det er en fed sø. Ja. Det er det også. Så kan vi godt. Ja, hvad står der på den her? Den romantiske have. I begyndelsen af 1800-tallet fik Hald Hovedgård sin romantiske have i den engelske havestil, som fra slutningen af 1700-tallet vandt frem på slotte og herregårde i Danmark. Det romantiske haveanlæg var mere landskabeligt og oplevelsespræget og var en reaktion mod barokkens symmetriske og snorlige havestil. Lad mig høre, sagde hun, og plukkede en rød nellike på bakken. Jeg elsker dig. Men hvor tit skal jeg sige det? Spurgte hun og vendte et blad. Hvor tit kan du sige det? Spurgte hun. Kragerne holdt skansen. Dut. Hvad står der inde med dig? Håb, mus, bid, sko, pølse, krudt, bog, hul. Så skal vi den anden vej. Det gør vi bagefter. Så jeg vil rigtig gerne over på den der skovlegeplads, men nu skal vi lige se det her først, ikke også? Mulle. Hvad? Og det her, det er en hund. Hvordan ved du det? Det her, som vi har lært, det kan man genkende ved det her. Og hvis nogle gange, altså, du ved, på en drik,
Og det her, der er for det meste 2 på. Det skal være en hund, og dem, der sidder heroppe. Nå. Har du lært det i skolen? Ja. En topmoderne kanonbog. Så må det være deroppe, kanonerne står. Ja. Ah. Det får jeg ned og snakker til hinanden. Det der prøver at imponere. Hvad siger du? Kvak, kvak. Niels Bugges borg. Den jyske ridder Niels Bugge købte området ved Hald i 1346 og byggede borg her. Han var en særdeles fremtrædende og magtfuld skikkelse i 1300-tallet. Og hans udstrakte godsbesiddelse og placering i den jyske magtelite gjorde, at han skiftevis var kong Valdemar Atterdags allierede og modstander. Hald var Niels Bugges ejendom i 1358, da han sammen med 2 andre riddere blev myrdet i Middelfart i et baghold, som kong Valdemar fik skyld for. Den her forhøjning, eller hvad det hedder. Ja. Det er hegnet, der har været rundt om. Volden rundt om. Ah. Så er bygningerne ligget der. Inden for volden. Hvad kan du se? Jeg kigger ud af det lille vindue. Hvad kan du se ud? Vi kan se skov. Og sø. Hvad siger du, man skal? Ja, hvad så? Ah! Hvor er I stærke. Ja. Hvad står der? Wow. Nå, det er sådan, så man kan se tiden, hvordan det har udviklet sig. Skal vi den vej op? Nej. Det går nok flot med den her sø her. Tænk, når det bliver rigtig forår, og alt det springer ud. Gammel hal. Jeg tror, det er derovre omkring, at legepladsen den ligger. Så Ottilia, skal vi gå derover? Hvad kan det? Du går derind sammen med Ludvig. Hvad er det så? Det er bageovnen. Så er de gået herind, og så har det været en ovn. Den der sådan kuppelagtige ting. Jeg har sidst holdt med ud så. Ja. Hej! Pas på, at du ikke falder ned. Stormfuld belejring af borgen Hald. Kong Valdemar Atterdag anlagde Valdemars Skanse, også kaldet Brattingsborg, som et belejringsanlæg for at erobre borgen Hald. Kan man godt lige katapultere et eller andet derovre? Nej. Skal jeg katapultere dig derover? Nå, tak. Så er det mig. Nu har vi lige haft et lille pitstop ved bilen, fordi at vi lige skulle have en tår juice og et lille stykke chokolade. Og nu er vi simpelthen bare klar til at komme på legepladsen. Det er godt nok et stort sværd. Der er så ikke lige nogen sten. Vi så, du var Ottilia og Dagmar blev af. Nej. Er du sikker på, at du ikke har set dem et sted? Nej. Nå. Guguk!
Skal I ikke med hen og prøve legepladsen? Ja. Eller kan I godt nøjes med den lille gris der? Ja, hvordan kommer man helt op i vildsvinet? Kuk. Hej. Jo, det skal jeg nok. Du er højt op. Du skal prøve den store rutsjebane. 3, 2, 1, go! Yay! Hej Mule. Har det været en hyggelig tur indtil videre? Ja. Hvad synes du om legepladsen? Den er god. Den er flot også. Skal vi lege videre? Ja. Ja, skynd dig ud. Jeg er så klar. Er du klar? Mig og Ottilia blev enige om, det var sådan nogle glidegriser, for de var så glatte at gå på. Du er med lige. Yeah! Tog du den lige selv? Ja. Gjorde den ikke så hurtigt alligevel? Skal du prøve igen? Der var nogle andre, der gik foran mig, men jeg var større end hende, men så fik jeg lov til at køre foran. Nå, det var sødt af dem. Nu skal vi lige se, hvad Ludvig han har fundet herovre. Nå, okay. Nå, men nu går vi ud og ser nummer 3. Det gamle hal. Borgen, der aldrig blev færdig. Gammelhal blev tidligere kaldt for Niels Bugges Hal, men her har ridderen aldrig boet. Tilnavnet er blevet tilknyttet til voldstedet efter 1936, da Bækkelund Kro skiftede navn til Niels Bugges Kro. Det er ikke en særlig dyb vold. Tror du godt, du kan hoppe over? Hvis du forestiller dig, der har været vand i. 3, 2, 1. Jeg tror måske, du har fået våde fødder, hvis der har været vand i. Ligger du lige og slapper af? Nå, nu begyndte det så at regne igen. Men vi nåede lige at være lidt på legepladsen, inden at det regnede. Så det var dejligt. Ja. Ja, men nu er du blevet lidt våd i numsen, fordi du tog rutsjebanen så mange gange. Skidt pyt.
Nu må vi op i bilen og få noget varme på. Og måske lige et lille stykke kage. Er den dejlig tur, synes du, Ottilia? Ja. Ja. Hov! Vi er kommet tilbage til bilen. Nu vil vi smutte hjem af igen. Det har været en hyggelig tur at se de 5 haller. Vi håber også, at I synes, det har været hyggeligt at følge med. Og Ottilia, hvad skal de huske? Husk at like og subscribe. Yes, og så ses vi nemlig i næste video. Kan I have det rigtig godt?